from Siwa. I thought Magi was supposed to protect the Pharaoh. I am Magi to no Pharaoh. You see this? I can read my own name, Nat! We will find you. We will find you in your sleep! Sleep. I never sleep. I just wait in the shadows, and I will kill you all! Everyone who sniffed the air that day in Siwa! Sådan, mand. Så fik vi fyret simpelthen introen af, stille og roligt. Og det er her, at de lidt mere kedelige informationer, de kommer. Kommer der informationer? Åh, jeg vil jo bare gerne vinde, for helvede. Jeg vil jo bare gerne vinde. Er det ikke muligt bare at vinde? Det, du skal gøre for at vinde den her super awesome, lækre, mega lækre studiemikrofon, den her Black Yeti, og spillet Assassin's Creed Origin, det er simpelthen bare... Et, du skal være så på kanalen. Det er mega simpelt, mand. Det er jo helt crazy. To, så skal du selvfølgelig også like videoen. Det er også vildt rimelig vigtigt. Det hører sig til, som man siger. Det er sgu helt... du ved ikke. Det er sådan helt... det er sgu dalt. For helvede, men det er bare pisse lækkert, mand. Nummer 3, der skal du skrive ned i kommentarfeltet. Hey DG, jeg deltager. Og jeg ved ikke helt, om I siger det på den måde, når I skriver det. Men hvis I gør... Ellers er det bare jeg deltager, det er også fint. Man behøver ikke at lave stemme. Det ville være lidt mærkeligt, hvis man sad foran sin computer hjemme på værelset eller et eller andet og skrev jeg deltager. Og så ens mor kom ind og tænkte, hvad fanden laver han? Hvorfor sidder han og snakker om computeren? Hvad fanden? Men det er simpelthen de tre ting, du skal bruge for at kunne deltage i denne her lille giveaway. Og jeg vil godt sige stor, stor tak til Ubisoft og til Blue for ligesom at smide en mail til mig og sige, hey DG, du laver noget fedt content. Har du ikke lyst til at ligesom belønne din seere med noget lækkert? Og så tænkte jeg, jo for helvede. Jeg regner med, at til og med på søndag, der kører giveaway til. På søndag trækker jeg en winner. En winner. Ja, der er sådan en lækker lille western winner, vi har her, ikke også? Den her kanal, ikke også? Den er ikke stor nok til spekto. Lige for at vende tilbage til det, jeg gerne snakker om, det var simpelthen, at jeg regner med, at jeg lader giveawayen her køre til og med til på søndag. På søndag skriver jeg til en tilfældig i kommentarfeltet, og så fastgør jeg den her kommentar til toppen af hele kommentarfeltet, så man kan se, hvem der har vundet. Men jeg håber, du har nyt videoen, og jeg håber selvfølgelig også, du kigger med på kanalen en anden gang. Husk at give videoen en like og alt det der, så på kanalen og bare... Og nu vil jeg sætte mig ned og trække vejret. Fuck this shit, I'm out. Fuck this shit, I'm out. No thanks. Don't mind me. I'ma just grab my stuff and leave. Excuse me, please. Fuck this shit, I'm out. Nope. Fuck this shit, I'm out. Alright then. I don't know what the fuck just happened, but I don't really care. I'ma get the fuck up out of here. Fuck this shit, I'm out.